Her fortsætter historien om Rasmus Peder Hansen. Han og hans rejsefælle Alfred har netop taget afsked med Napoli, og deres rejse går videre mod Rom. Den næste dag tog de toget et stykke mod nord og fortsatte til fods, indtil de efter omkring 20 kilometer nåede et kloster kaldet Monte Cassino, som lå på en bjergtop omtrent 500 meter over havet. De gik op til klosteret og bad om natlogi, og munkene modtog dem venligt, serverede aftensmad og sørgede for sengene, men om morgenen opdagede han til sin ærgelse, at rotterne havde gnavet et stort hul i hans rygsæk. Sammen med de andre gæster og munkene deltog han i morgenmessen i kirken. Han forstod ikke et ord af, hvad præsten sang, men lagde til gengæld mærke til kirkens smukke udsmykning, især det sjældne marmor- og mosaikarbejde. Da de skulle videre på deres rejse, gav munkene dem et stykke brød med på vejen. Det var en strålende morgen. Himlen var klar og blå, og under dem lå skyerne som et hvidt hav, så dalen nedenfor ikke kunne ses. På vej nordpå bemærkede han, at bønderne arbejdede i markerne, selv midt i januar. De gik omkring 25 kilometer, inden de tog toget videre til Rom. Rom fremstod som en prægtig by, renere og mere imponerende end Napoli, med sine mange kirker og berømte kunststamninger. Byen var et centrum for kunstnere, der kom for at uddanne sig og opleve den historiske storhed. De boede på et herberg for pilgrimme lige ved Peterskirken og Vatikanet. Jeg er en nydelig pilgrim, bemærkede han spøgefuldt, og skal nok gå i kirkerne, men kun for at se den prægtige kunst. De tilbragte formiddagen i Galleria Moderne, hvor de så en stor samling moderne malerier og skulpturer, herunder et prægtigt maleri af Kristus for Pilatus. Og hele eftermiddagen tilbragte de i Forum Romanum, det gamle Rom. Her havde de gamle romere engang holdt deres senatsforsamlinger. Her havde de mægtige kejsere opført den ene pragtbygning efter den anden, og herfra regerede verdensriget. Nu var der kun ruiner tilbage, alt ødelagt af krige og tidens tand. Han gik mellem de sammenstyrtede mure og følte en mærkelig blanding af ærbødighed og vemod. Hvor her engang havde banket verdens hjerte, lå nu kun søjler og sten. Alligevel kunne man stadig se den ægte romerske stil i de smukke ornamenter og friser, der endnu prydede søjler og vægge. Forum var smukt vedligeholdt og kostede 1 lire i entré. Penge, han syntes var godt givet ud. Han studerede triumfbuen rejst til ære for kejser Titus efter erobringen af Jerusalem og Colosseum. Dette mægtige bygningsværk blev bygget af en romersk kejser og indrettet til blodige kampe. Det kunne på én gang rumme omkring 87.000 tilskuere, og i de første tider var det gladiatorkampe og vilde dyrs optrin, der underholdt publikum. Sådanne forestillinger kunne vare helt op til 100 dage og kostede som regel omkring 5.000 vilde dyr og 1.000 gladiatorers liv. Man kunne også fylde scenen med vand og opføre søslag, hvilket gjorde opvisningen endnu mere spektakulær. Alt under åben himmel. Senere hen blev amfiteatret, som det vides, også brugt som skueplads for de første kristnes martyrdød. Det meste af den vældige bygning står endnu, og han bemærkede de rum, hvor de vilde dyr var blevet holdt, og den kejserlige loge, hvor Nero engang havde siddet, omgivet af sine vestalinder. Han havde den ære, fortalte han senere, at sidde på samme plads. Dagen efter gik han i Peterskirken, den største og mest pragtfulde kirke, han nogensinde havde set. Han overværede morgenmesse i et sidekapel og morede sig over de katolske ceremonier. Præsten røgede først hver enkelt i ansigtet med røgelse. Derefter stænkede han vand på menigheden med et sølvkar. Alt måtte modtages knælende. Rasmus og et par rejsekammerater var ved at revne af latter, fortalte han senere. De så også et katolsk bryllup, som dog ikke gjorde det store indtryk. Præsten stod det meste af tiden med ryggen til brudeparret.
messede på latin og tog sig af og til en slurk vin. Senere besøgte han Vatikanet, pavens palads, og så det Sixtinske kapel malet af Michelangelo og Raphaels gallerier med de verdensberømte freskomalerier. Om aftenen fik han en slem mavepine, som han tilskrev den tarvelige og uvante mad. De følgende dage besøgte de flere kirker med storslåede malerier og skulpturer. De var blandt andet i Pantheon, en enorm cirkelrund bygning uden vinduer. Alt lys kom fra et hul i hvælvet. Her lå blandt andre maleren Raphael og 2 afdøde italienske konger begravet, og Rasmus skrev sit navn i fremmedbogen ved kong Umberto II's grav. De besøgte også Scala Santa, den hellige trappe, der ifølge traditionen stammede fra Pilatus' palads i Jerusalem. Her skulle Kristi blod være flydt, og man kunne stadig se blodpletterne. Op ad trappen måtte man ikke gå, kun kravle på knæ, og ved hvert trin skulle man bede og kysse pletterne. For hvert trin fik man 8 års aflad, og med 28 trin kunne man altså hente aflad for 3 mand. Rasmus og en landsmand tog turen sammen og kravlede om kap med et par nonner, uden helt at vide, hvilke pletter man egentlig skulle kysse. En tidlig morgen gik de omkring 4 kilometer uden for Rom af Via Appia, en landevej, der allerede var anlagt længe før Kristi fødsel. De passerede de gamle mure omkring byen og de mægtige buer, der bar vandledningerne mange mil derfra. De kom til katakomberne, hvor de første kristne havde haft både deres begravelser og deres skjulesteder for forfølgelsen. Entréen kostede en lire, men de fik fat i en gammel gråskægget munk, som talte lidt tysk, og han lovede at vise dem rundt for 25 centimer. Han gav dem hver et tællelys, satte et på en lang stang og førte dem ned ad en trappe dybt under jorden, ind i et virvar af bælmørke gange med grave i væggene, den ene over den anden. Stak man lyset ind i en sådan grav, kunne man se 3-4 skeletter ligge side om side. Andre steder kun benstøv. De kom også ind i den underjordiske kirke, hvor de første kristne for omkring 1800 år siden havde holdt deres gudstjenester. Og munken fortalte, at her lå over 180.000 kristne begravet, heriblandt 14 paver. De besøgte også Sankt Pauluskirken, hvor apostlene Peter og Paulus' ben lå begravet. Kirken var stor og stilfuld, ikke så overvældende som Peterskirken, men langt renere i stilen. Indenfor bar 80 mægtige granitsøjler taget, hver hugget i et stykke, så brede, at 2 mænd knap kunne nå omkring dem. Til sidst besøgte de Kapucinerklostret, hvor der også fandtes katakomber. Her var 5 værelser dekoreret udelukkende med menneskeknogler og kranier, arrangeret med en underlig kunstnerisk sans. Det var smukt, men også ret uhyggeligt. Rasmus havde også brugt dagen med at skitsere og studere gadelivet i Rom. Overalt, hvor man kom, blev man konfronteret med den gruopvækkende dyremishandling, som italienerne ufortrødent udøvede. De piskede de stakkels heste og æsler for deres vogne på en måde, Rasmus aldrig havde set mage til. Mændene havde ofte små, mørke overskæg, og mange unge piger løb rundt i den velkendte romerske nationaldragt, hvilket gav et nydeligt indtryk midt i byens travlhed. En formiddag havde han siddet i en park og skitseret, og mens han betragtede de grønne træer under solens varme stråler, tænkte han på, hvordan Danmark i denne tid stadig var præget af frost og sne. Om natten frøs det dog en smule, men dagen var mild og solrig, næsten som en maj måned hjemme i Danmark. Senere på dagen gik han rundt og beundrede flere smukt dekorerede kirker,
blandt andet Michelangelos berømte statue af Moses, et sandt mesterværk. Tidligt en morgen besteg han Peterskirkens tag og kuppel helt oppe i kuglen, og udsigten over Rom var storslået, og hver en bygning synes at fortælle sin egen historie. Om eftermiddagen besøgte han Vatikanet, hvor han beundrede de ypperste malerier af Murillo og Raphael, og de mest berømte statuer i verden, heriblandt Laokoon-gruppen og Milagros-statuen, udgravet fra det gamle Rom. Han gik også i San Dignazio, hvor det prægtige loft, malet af jesuitbroderskabets mestre i perspektivtegning, fyldte rummet med en næsten overjordisk skønhed. Ved Garibaldi-monumentet nød han endnu en storslået udsigt over byen. En anden morgen lyttede han til morgensang i Peterskirken, hvor det mægtige orgel og korstemmerne fyldte rummet med en skønhed, der næsten tog pusten fra ham. Han besøgte Kapitoline-museet og beundrede de berømte skulpturer, herunder den kapitolinske Venus og den dødelige Galær. Han gik i Forum Romanum, hvor han skitserede, men blev jaget væk af en opsynsmand. Det gjorde ham dog ikke noget. Han satte sig bare uden for stakittet og fortsatte sit arbejde. Opholdet i Rom var ved at være slut, og han ville gerne blive, men pengepungen protesterede, og dagen efter måtte de fortsætte deres rejse. Næste mål var Siena. På vejen til Siena havde de øsende regnvejr, og de var gennemblødt til skindet, da de nåede til banegården, hvorfra de tog toget til Siena og frøs ganske forfærdeligt, da treklassesvognene ikke var opvarmet. De brokkede sig over de dårlige italienske tog, hvor der var møgbeskidte, at de dårligt turde sætte sig på bænkene, og ikke nok med det, så regnede det ind i toget, så man kunne prise sig lykkelig, hvis man havde taget en paraply med. Det var blevet sent om aftenen, da de endelig nåede Siena, men de fandt heldigvis hurtigt et herberg, hvor de kunne få et varmt måltid mad og en tør og varm seng. Men Siena viste sig at være en smuk, malerisk by på en bjergtop, uden fortove og med et rådhus, der mindede utrolig meget om rådhuset i København. Byen havde desuden en smuk domkirke af lyst poleret marmor og brede gule marmortrapper, mens indvendigt var der ikke så meget stads ved kirken, mente de. De gik fra Siena og videre mod Florens. Egnen var meget smuk, og de vandrede gennem lange cypressealléer og pinjeskove, og jorden var overalt rødgul. Det var netop her, man fik den kendte farve Terra di Siena, som på dansk betyder jord fra Siena. Og ligeledes kom det berømte gule Siena-marmor herfra. De gik temmelig langt, og højt oppe på et bjerg kunne de se en landsby, hvor de ville søge natteophold. Vejret var blevet dårligt. Regnen piskede mod ansigterne, og vinden blæste så kraftigt, at hver skridt blev en kamp mod elementerne. Men endelig nåede de byen. En rigtig original, gammeldags by, med mure omkring og en byport i hver ende. De forhørte sig hos alle værtshusene, men ingen ville give dem overnatning. Byen var gnaven, mørket var faldet på, og regnen silede stadig ned. Men træthed og sult gjorde, at de ikke havde andet valg end at fortsætte af landevejen, indtil de enten nåede en anden by eller kunne bede om natteophold hos privatfolk. På vejen mødte de en mand med en slags trillebør, og de gik hen imod ham for at spørge om råd, men han troede uden tvivl, at de var landevejsrøvere, for han slap sin trillebør og løb som forfulgt af fanden tilbage af vejen. Efter omtrent en times vandring nåede de endelig en by, der hed Tavaranelle, hvor de fandt et værtshus, hvor de kunne få lov at overnatte. Værtshuset var noget beskedent, fordi der var kun ét rum, og det lå sammen med køkkenet. Men det gjorde ikke noget. De var trætte og sultne, og folkene var meget venlige mod dem, selvom de ikke kunne tale med dem. På denne strabasserende dag havde de tilbagelagt 42 kilometer. På vej til Florens gik det op og ned af bjergene, og de var udmattede, da de endelig nåede byen.
Florens var en virkelig flot by, hvor domkirken stod imponerende i lyst poleret marmor. Indenfor var der smukke glasmalerier i vinduerne, og fra Michelangelo-pladsen kunne han nyde en særlig udsigt over byen og dens omgivelser. De besøgte rådhuset, der var storslået og smukt dekoreret, og vandrede gennem byen og så alle seværdigheder. Byens kirker var smukke, men ikke så overdådige som i Rom. Rasmus og Alfred boede sammen med 3 andre rejsende på et lille værelse, og om aftenen sad de sammen på værelset og røg napolitansk pibe, fortalte historier og lo, som var de gamle venner, selvom de knap kendte hinanden. Rasmus levede nu yderst beskedent. Pengebeholdningen var svindende, og hans kost bestod mest af brød og vand, måske en kop varm mælk om morgenen, og, når han virkelig ville forkæle sig selv, købte han et stykke råt kød, som han med god appetit spiste med sit tørre brød. Han havde vendet sig til meget. En dag besøgte han kirken Santa Croce, kendt som Florences Valhalla, hvor storheder som Dante, Galileo og Michelangelo hvilede. Han gik stille mellem gravene og følte sig ganske lille, men også stolt over at være kunstner, og men uden hverken adelstitel eller pengepung. Resten af opholdet gik med at skitsere og suge indtryk til sig. Vinden var blevet køligere nu, og Rasmus kunne mærke, at han bevægede sig længere nordpå, væk fra solens milde varme og tættere på noget, der mindede om hjemme. I Firenze brugte Rasmus og Alfred dagene på at lade sig opsluge af kunsten. De vandrede gennem de berømte gallerier Uffizi og Pitti, hvor væggene bunede af mesterværker fra verdenshistoriens største malere. Her hang Raphael og Michelangelo side om side med Rubens, Tiepolo, Murillo og selveste Rembrandt. Og midt iblandt dem kunne han til sin fornøjelse også finde nogle landsmænd, Krøyer, Bagge og Blok. Det gjorde ham stolt. Rom var måske skulpturernes by, men Firenze, ja, Firenze var maleriernes paradis. En dag spadserede de gennem Slotsparken, hvor de helt tilfældigt så den italienske konge, der var på besøg i byen. Det var et kort glimt, men nok til, at Rasmus senere kunne fortælle hjemme, at han havde hilst på majestæten. På afstand ganske vist, men dog med et nik. Til gengæld var postvæsenet alt andet end kongeligt. Han ventede på et brev, sendt poste restante, men begyndte efterhånden at tvivle på, om det nogensinde ville nå frem. Det er vist hurtigere at sende brev med en snegl, sagde han tørt. Da de forlod Firenze, havde de egentlig tænkt sig at gå hele vejen til Bologna, men et stærkt regnvejr fik dem hurtigt på andre tanker. De travede trods alt en time, før de overgav sig til toget, en beslutning han senere ikke fortrød. Rejsen gik over Apenninerne, gennem den ene tunnel efter den anden, mindst 20, mente han. Jo højere toget kom, desto mere sne lå der, indtil det til sidst sad fast midt i bjergene. Der sad de så i 5 isnende timer, mens folk udenfor forsøgte at skovle sneen væk. Hyggeligt er måske ikke lige ordet, mumlede Rasmus og gned hænderne, men det er da en oplevelse. Da toget endelig nåede frem til Bologna sent om aftenen, var han så stivfrossen, at det føltes som en luksus blot at få tæerne i gang igen. Bologna viste sig dog at være en smuk by. Den havde omkring 100.000 indbyggere og noget ganske særligt. Alle fortove var overdækkede. Husene var bygget ud over gaden, så man kunne gå i tørvejr hele vejen gennem byen, uanset hvor meget det regnede. Endelig en by, der forstår sig på praktisk arkitektur, konstaterede Rasmus. Han morede sig også over de 2 skæve tårne, der lænede sig væk fra hinanden, og om de var bygget skæve eller om de var sunket, viste de ikke. Men både vind og skæve var de. Han ville egentlig gerne have blevet i Bologna en dag mere, men økonomien sagde nej. Pengepungen var så godt som tom, og han måtte låne lidt af sin trofaste rejsefælle Alfred
for overhovedet at komme videre mod Milano. Han sukkede over, at han ikke havde råd til at tage til Venedig. Den drøm må vente til en anden gang, tænkte han. Turen til Milano foregik gennem regn og tåge, og byen tog imod dem med kulde, men også med en vis storhed. De besøgte domkirken, så de pragtfulde gravmonumenter på kirkegården og kiggede nysgerrigt på området, hvor verdensudstillingen var ved at tage form. Det hele var halvt færdigt, men alligevel imponerende med de store pavilloner af træ, dækket af gips og stuk, som kun italienerne kunne få til at ligne ægte marmor. Rasmus forsøgte, om han kunne få noget arbejde på udstillingen, men der var intet at få de næste par uger. Hos den danske konsul fik han dog lov at låne et par lirer, og sammen med Alfred kunne han nu akkurat betale for et beskedent logi og en kop kaffe. Så er vi vel nærmest velhavende, sagde han muntert, i hvert fald sammenlignet med i går. Da pengene slap op igen, besluttede de, at det måtte være tid til at gå landevejen ud og slå føjten an. Humøret fejlede trods alt intet. Det var svært at være bitter efter alle deres fantastiske oplevelser. De forlod Milano til fods og satte kurs mod Como. Vejen var tung og tåget, og maverne knurrede. De prøvede at tække lidt mad, men sproget rakte kun til et forsigtigt "pan signor", og det endte med, at de blev jaget væk. Først senere lykkedes det dem at få en stump tørt brød, som de delte, men som var det en kongelig middag. Vand er der da nok af, sagde Rasmus og pegede på grøfterne langs vejen. Alligevel endte dagen bedre, end han havde turde håbe. Da det var blevet mørkt, brækkede de ind i en lade, og de havde et lille stykke brød til aftensmad. De havde ellers forsøgt at finde ly hos en bonde, som gerne gav dem brød, men ikke et sted at sove. Så de sneg sig i stedet ind i hans lade og sov fortrinligt, indtil en vred bonde vækkede dem ved daggry. De sprang op, hjertet hamrende, og løb for livet ud af landevejen med bonden lige i hælene. Men heldigvis var de hurtigere, og snart forsvandt manden bag dem i mørket, tydeligvis frustreret over at have tabt kapløbet. En god morgenmotion, jokede Rasmus, da de endelig turde standse. Ved grænsen til Schweiz fik de brød og vand af en venlig mand, og trådte sig ind i landet uden en eneste mønt på lommen, langskægget, snavsede, lasede tøj, og deres støvler var endda så slidte, at tæerne stak ud. Rasmus så ned ad sig selv og kunne ikke lade være med at le. Ja, sagde han. Nu forstår jeg bedre, hvorfor de 2 tyskere, vi mødte på starten af vores rejse, brokkede sig sådan. Vi grinede af dem dengang, men se os nu. Vi kunne være deres åndsfæller, bare i en dårligere udgave. Men lykken vendte i Lugano. Der ventede både penge og nye sko hjemmefra. De spadserede gennem byen med fornyet energi, fandt et lille gæstgiveri, hvor de fik et solidt måltid mad og nød solen ved søen. Idyllen blev dog brat afbrudt, da 2 betjente pludselig standsede dem midt i gaden. På gebrokken tysk beordrede de dem med, og før de vidste af det, var de sat i arrest. Folk på gaden havde stirret på dem, som var de et par farlige kriminelle, og Rasmus kunne næsten høre de hviskende kommentarer. Se de 2 forbrydere. På stationen gjorde betjentene ikke meget andet end at sætte dem i en celle og tage alt, hvad de havde i lommerne. Men fra cellen begyndte de snart at lave deres egen lille fest. De råbte konstant efter noget at drikke. Først kom der vand, men det kunne de ikke acceptere. De ville have vin. Da det ikke lod sig gøre, sang de i fulde hals. Stemningen blev næsten komisk, og man kunne høre latteren smitte gennem de tunge murstensvægge. Ud på aftenen blev de ført til forhør og visiteret helt ned til skjorten. Papirerne var i orden, pengene lå i lommerne, og de havde ikke begået nogen forbrydelse, og de fik mange undskyldninger med på vejen, inden de blev sluppet fri. Rasmus var meget lettere over, at hans revolver lå trygt i rygsækken på sit værelse, ellers skulle han virkelig have fået problemer. Da han spurgte, hvorfor han var blevet anholdt, svarede betjentene, at de var mistænkt for et kirketyveri.
Rasmus lå højt, da han hørte det. Ja, jeg ser da også ud som en røver, når jeg ikke har barberet mig i 4 uger. Tilbage på restauranten, hvor de skulle overnatte, mødte han tilfældigvis en landsmand, Arnold Hertz. Han insisterede på at fejre deres løsladelse med et solidt aftensmåltid og rigelige mængder vin. Den aften morede de sig så godt, at arrestationen næsten virkede som en anekdote, de havde opfundet for at have noget at grine af. Næste morgen rejste de videre gennem Schweiz, gennem dyb sne, stejle bjerge og tunneller, der snodede sig som orme under jorden. Gotthardbanen gjorde et enormt indtryk på Rasmus. Han kaldte den et vidunder af ingeniørkunst, hvor toget snor sig gennem klipper og stiger 100 meter ad gangen i sneglegange dybt inde i bjerget. Efter at have krydset de sneklædte bjerge, fortsatte de rejsen gennem Schweiz. De fulgte den smukke Axenstraße til brunnen, hvor solen glimtede i sneen, og søen lå spejlblank under de høje tinder. Derfra tog de dampskibet op ad Vierwaldstättersøen, et navn, der nærmest krævede en dyb indånding af udtale, men som rummede noget eventyrligt i sig. Det var en rejse som taget ud af et maleri. Høje, hvide bjerge, der skød sig lodret op fra det mørkeblå vand, og små landsbyer, der klyngede sig til bjergsiderne, som om de ikke turde glide ned. Rasmus stod længe på dækket, med vinden i ansigtet og et blik, der var halvt drømmende, halvt hjemlængselsfuldt. Her kunne selv en stivbenet fynbo blive poetisk, sagde han og smilede for sig selv. I Luzern stødte han til sin overraskelse på nogle gamle venner fra Danmark. Et kærkomment gensyn efter mange ugers omflakken. Sammen besøgte de byens berømte løve, den mægtige figur, som Thorvaldsen havde hugget direkte ind i klippen til minde om de faldne schweizergardere. Rasmus stod længe og betragtede den og følte både stolthed og vemod. Han kom til byen uden en eneste mønt på lommen, men fik heldigvis lidt understøttelse i den skandinaviske forening. 1,5 franc og et smil. Det rækker ikke langt, sagde han, men det er da nok til at holde sulten og modet fra døren. Og næste dag går turen videre til Stefa, hvor arbejdet venter. Han havde været på farten i 8 uger nu, og længtes næsten efter at få en pensel eller en hammer i hånden igen. Eventyret havde været stort, men virkeligheden kaldte. Om natten fik han dog en brat påmindelse om, at rejselivet ikke altid var romantisk. Sengene på herberget viste sig at være levende, fulde af lus. Fy for pokker, udbrød han, da det begyndte at klø. Heldigvis slap han nogenlunde uskat, måske fordi han, efter fast vane, altid tog skjorten af, før han gik i seng. Et godt råd, bemærkede han, både for helbredet og for selskabet. Næste morgen havde han knap nok penge til en kop kaffe og de 40 rappen, det kostede at blive sejlet over Zürichsøen. Sneen lå tungt på vejen, men humøret var let. Det var trods alt den sidste dag på landevejen, en tanke, der varmede mere end solen. I Vardensville sad de på havnekanten og gnavede i hvert sit stykke tørt brød, som de med møje havde fægtet til sig hos en bager. De var kommet 2 timer for tidligt ude til damperen, men det gjorde ingenting, for der var noget stille og smukt over øjeblikket. Søen lå foran dem, og på den anden side anede de Stefa. Hjem. Da de endelig nåede frem, tog mesteren imod dem med åbne arme og et lettet grin. Nå, I slap altså levende fra Italien, sagde han. Rasmus nikkede. Lidt tyndere, lidt mere solbrændt, men fuld af oplevelser. Efter 8 ugers vandring, frost og tørt brød, ventede der nu noget, der føltes næsten luksuriøst. Ordentlig mad, en rigtig seng og arbejde. Han strakte benene, så på sine slidte støvler og lod blikket glide over de minder, han havde samlet undervejs. Alle de sneklædte bjerge,
de maleriske byer, de uventede møder, de stunder med sult og glæde. Alt synes at trænge ind i ham på én gang. Ja, eventyret er forbi, men sikke et eventyr det var, mumlede han med et svagt smil. Tankerne fløj tilbage til lyset over Firenze, lugten af hav i Capri, Vesus varme og de muntre stunder i Rom. Selvom kroppen var træt, var sjælen fyldt med historier, indtryk og et mod, han ikke vidste, han havde. Rasmus blev hos malermester Meyer i yderligere 10 måneder, hvor dagene gled afsted mellem pensler, farver og den særlige schweiziske disciplin, der prægede værkstedet. Han sparede hver en øre sammen, for selv når han stod højt oppe på en stige med lugten af terpentin i næsen og bjergluften strømmende ind af de åbne vinduer, tænkte han på fremtiden med Sørine derhjemme i Danmark. Men han var dog ikke helt alene i det fremmede, for hans gode ven Viggo Strø arbejdede også i Schweiz, og lidt efter lidt lærte Rasmus flere unge danske håndværkere at kende, som ligesom ham var taget til Schweiz for at prøve kræfter med livet. I fritiden mødtes de på små beværtninger, hvor de delte historier hjemmefra og fandt trøst i hinandens selskab. Og sådan skabte de et lille fællesskab midt i en hverdag, der ellers var både fremmed og udfordrende. Rasmus var jo den ældste af 6 søskende, og en af hans yngre søstre var Anna Christine, kaldet Anna, født i 1884. En livlig og modig pige, som tidligt havde set længere ud i verden, end landsbyen kunne rumme. Hun havde mødt Josef Mandl, en tysk slagter fra Winsenberg i det daværende Polen, og Josef gik ofte med breve i lommen fra venner, der allerede var rejst til Canada. De skrev hjem om store muligheder og et liv i fremgang. Deres ord gjorde indtryk, og kort tid efter at Rasmus var taget afsted i 1905, pakkede Anna og Josef deres ejendele, sagde farvel til familien og forlod Danmark for at begynde et nyt kapitel i Canada. Under hele Rasmus' rejse til Schweiz, mens han arbejdede der, og senere under hans ophold i Italien, udvekslede han og Anna postkort. På små kartonstykker, nogle med bjergmotiver, andre fra store byer, skrev de til hinanden om deres hverdag, deres håb og deres oplevelser, som om de forsøgte at holde fast i hinanden på trods af afstanden. Det var 2 livsveje i hver sin retning, men forbindelsen mellem dem forblev stærk. Postkortene findes faktisk endnu i familiens eje i dag. Også Rasmus' søster, Jensine Marie Rasmine, kaldet Marie, blev grebet af fortællingerne fra Canada, og efter at have læst de mange breve fra Anna igen og igen, følte hun, at verden uden for Danmark kaldte på hende. Så i november 1906 gik hun ombord på skibet SS United States, hvor hun stod på dækket og så Danmark forsvinde bag sig, mens hun holdt fast i drømmen om et nyt liv i Toronto. Men i december 1906 vendte Rasmus selv tilbage til Danmark. Sørine ventede, og da han trådte ind ad døren, mødte han hende med en blanding af lettelse, glæde og fremtidstro, som havde båret ham gennem hele rejsen. Han havde længe tænkt over, hvor de skulle slå sig ned, og var kommet frem til, at deres liv skulle bygges op i landsbyen Harndrup, nordvest for Odense, hvor han købte den gamle skole, et prægtigt lille stråtækt bindingsværkshus med skæve bjælker og sjæl i hvert rum, for en netsum af 800 kroner. Her ville han starte sin egen malermesterforretning og forme en tilværelse, der var helt deres egen. I smuk dag i maj 1907 gav Rasmus og Sørine hinanden deres ja i Særslev Kirke, og kort efter flyttede de ind i bondehuset i Harndrup, hvor de mærkede både lykken ved at skabe et hjem sammen, men også den barske virkelighed, når regningerne hobede sig op, og maleropgaverne lod vente på sig.
Men så en kold februarmorgen i 1908 blev deres liv fyldt med nyt lys, da deres datter, Karen Anna Günther Hansen, kom til verden og bragte varme midt i vinterens kulde. Når vinteren lå tung over egnen, kunne Rasmus ikke male udendørs, men han havde evnen til at male portrætter og andre motiver, og små bestillinger fra folk i sognet hjalp dem gennem de magre måneder. Med foråret kom også de første tegn på, at forretningen var ved at tage fart, og både han og Sørine mærkede en lettelse, som de havde længtes efter. Sørine var kendt for sin overtro. Hun kunne ikke fordrage, hvis knive lå over kors, og spildte hun salt, samlede hun forsigtigt hvert korn op, som om hun på den måde kunne styre skæbnen. På natbordet lå en gammel drømmebog, der næsten altid stod åben, fordi hun hver morgen slog op i den for at tyde nattens tegn og fornemme, hvad dagen ville bringe. Lige bag huset lå kirken og kirkegården, og den satte sit helt eget præg på hverdagen. Man kunne næsten sige, at familien havde de døde som nærmeste naboer, og de var i det mindste stille og høflige. En ældre kvinde i sognet var fast overbevist om, at hendes afdøde mand gik igen om natten. Hun havde derfor sat et lille hegn rundt om hans grav, så han ikke skulle gå sine egne veje, som hun sagde. Da Rasmus hørte det, kunne han ikke dy sig. Han sluppede med hånden og sagde, et hegn? Jamen dog, så kan han jo slet ikke kigge forbi længere. Vi havde ellers fået en vældig vane med at spille kort efter midnat, og jeg synes da nok, at jeg begyndte at vinde oftere, end før han døde. Om Sørine synes den slags kirkegårdshumor var passende, fortæller historien ikke. Men hun har efter alt at dømme sendt ham et blik, der sagde, Rasmus, for himlens skyld. Med tiden gik det Rasmus og Sørine godt. Gennem hårdt arbejde og flid voksede malerforretningen stødt, og i 1908 byggede de et stort murmesterhus på Stengade 2 for 4.000 kroner. Rasmus ansatte både svende og lærlinge, som fyldte huset med liv og summen, og deres datter Karen var også en flittig medhjælper og fulgte sin far, hvor han gik, og så nysgerrig til i, hvad han laver. Imens var Rasmus' yngste søster, Olga Christine, også blevet grebet af den såkaldte Canada-feber. Anna, som nu drev et pensionat i Toronto, skrev jævnligt hjem med beretninger om alle de muligheder, der ventede der. Muligheder, som fik Danmark til at virke som en lille bitte plet på landkortet. Så i maj 1911 pakkede Olga sine kufferter og rejste afsted. Først til New York og dernæst videre til Toronto, med store forventninger og et lille strejf af eventyrlyst. Anna forsøgte i mange år også at overtale Rasmus til at følge efter, men han havde slået rod i Harndrup og havde ingen planer om at forlade det liv, han og Sørine stille og roligt var i færd med at bygge op. Han kunne ikke drømme om at bytte landlig fred for kanadiske vidder, selv ikke for alle Annas fortællinger om eventyr og muligheder. I foråret 1920 fik Rasmus og Sørine deres andet barn, en søn, som de kaldte Niels Günther Hansen. Han voksede op blandt farvebøtter og pensler, og Rasmus lærte ham håndværket fra barnsben, så duften af maling næsten blev en del af hans barndom. Men livet bragte også svære tider. Det skrantede desværre med Karens helbred. Allerede da hun var cirka 5 år, fik hun polio, en børnelammelse, hvilket medførte mange behandlinger. Sygdommen var smertefuld og gjorde, at hendes ene ben blev nogle centimeter kortere end det andet, som resulterede i, at hun var gangbesværet. Søster Anna i Canada og Rasmus skrev ofte sammen, og især skrev de om lille Karen, hvis ben ikke blev bedre, selv efter gentagne behandlinger på Odense sygehus. I hvert brev mærkede Rasmus sin søsters bekymring og hendes ukuelige tro på, at netop Canada kunne tilbyde noget, Danmark ikke kunne. Anna brugte alle midler for at overbevise ham om,
at han burde tage familien med derover, for hun mente, at Karen måske kunne blive helbredt i et land, hvor medicinen var langt mere fremskreden. Og samtidig var hun overbevist om, at Rasmus med sit talent for malerhåndværket ville kunne skabe sig et godt liv. Ja, måske endda blive velhavende. Tankerne om en ny start fyldte meget, og beslutningen blev diskuteret længe ved spisebordet i Harndrup, hvor både bekymring og håb sad med ved bordet. Til sidst nåede Rasmus og Sørine frem til, at de måtte gøre forsøget for Karens skyld, og derfor solgte de murmestervillaen, og den 17. april 1924 steg de ombord på skibet Hellige Olav og sejlede ud fra København, først mod Christiania i Norge, og derfra den 19. april videre over Atlanten mod New York. Rasmus beskrev skibet som flot og elegant. Kahytterne var så smukt indrettede, at han flere gange måtte stoppe op og kigge sig omkring, som om han havde trådt ind i en anden verden. Hver dag blev der serveret morgenmad, frokost og aftensmad i en fornem restaurant, og ved bordet havde de en tjener for hver 6 passagerer. Hvert måltid føltes som en lille fest, og under både frokosten og aftensmaden blev de underholdt af et 8-mands orkester. Ved aftensmaden iførte man sig selskabstøj, og tonerne fra et orkestret fyldte restauranten med liv. Rasmus plejede at fortælle, at de 12 dage ombord havde været som et sandt eventyr. Lang tid før deres afrejse havde Anna skrevet et langt og detaljeret brev, hvor hun havde forklaret præcist, hvordan alt skulle planlægges, før afgangen, under rejsen og ved ankomsten i New York. Sørine ville naturligvis gerne have mange af deres ejendele med. Kommoden, hendes sybord, porcelænet og alt det, der kunne gøre et nyt hjem i Canada mere genkendeligt. Anna var klar med praktiske råd og instruerede hende i at pakke alting i trækasser, godt svøbt i dyner, laner og tøj. Og husk for alt i verden din kaffekande og æbleskivepande, sluttede hun med sin sædvanlige blanding af hjertelighed og bestemthed. Under sejlturen skrev Anna: "Hvis I bliver søsyge, så undgå lægen så vidt muligt, for hver gang han tilser en af jer, får I en rød seddel i papirerne, og så skal I igennem ekstra undersøgelser, når I ankommer til New York." Hun forklarede også, hvor de skulle gå hen, når de kom frem til undersøgelsesøen, og beroligede dem med, at man kun sorterede de rejsende fra, som tydeligt så syge ud. Karens polio kunne man jo ikke se med det blotte øje, så det skulle de ikke bekymre sig om. Når I går af damperen, skrev hun videre, skal I gå ned til et stort rum, hvor I finder jeres bagage og får det udleveret af toldbetjenten. Han sætter et mærke på, og derefter finder I en af de mange mænd med vogne, som kan køre det hele over i den anden ende af fragthuset. Bare følg de andre passagerer. Så kommer I til de små både, der sejler jer over til øen, hvor I bliver undersøgt, kun i øjnene. Der bliver I fordelt efter destination, og alle, der skal til Canada, bliver ført til et andet stort rum, hvor I skal vise jeres billetter. Sørine og børnene kan sætte sig på en bænk, for I skal nok vente 4 til 5 timer. Imens kan du, kære broder, finde billetkontoret og vise dem dampskibsbilletterne, så du får udleveret 4 togbilletter. Spørg, hvornår toget afgår. I samme hal ligger et telegramkontor, hvor du viser togbilletterne og får dem til at sende et telegram til Joe Mannet, 2372 Seneca Street, Buffalo, om hvornår I rejser fra New York, med hvilken toglinje, og hvornår I ankommer i Buffalo, for der skal I skifte. Jeg vil stå og tage imod jer, og så rejser vi sammen til Hamilton i Canada, hvor søster Olga venter. Sammen kører vi videre til Toronto. Det tager en times tid, og der vil søster Marie stå klar. Rasmus fandt dog hurtigt ud af, at ankomsten til New York ikke helt forløb, som brevet fra Anna havde beskrevet. Der var ingen stort rum, hvor en venlig toldbetjent udleverede bagagen med et smil, og ingen mænd med vogne, der i ro og mag kørte kufferterne gennem fragthuset. I stedet blev de gelejtet gennem havnens mylder
og over i en færge, som sejlede dem direkte ud til Ellis Island, hvor de fleste udvandrere skulle igennem den officielle behandling. Her ventede en travlhed, som ingen i familien havde kunnet forestille sig hjemme i Harndrup. Bagagen blev behandlet efter et stort, effektivt system, og lægerne kiggede ikke kun i øjnene, som brevet så muntert havde lovet. De tjekkede både helbred, holdning, gang og alt det indimellem. Men alt gik vel, og familien kom igennem både læge- og registreringskontrollen uden problemer. Da de endelig stod færdige med proceduren og kunne fortsætte deres rejse, trak Rasmus vejret lettet og sagde til Sørine: "Ja, helt som i brevet var det vist ikke, men vi kom der igennem, og det er vel det vigtigste." Rasmus fortalte senere, at togene i Amerika var overvældende store, og hvor de dog kunne køre. De susede afsted med en fart, der fik de små danske tøftog til at virke helt latterlige. Sørine var rædselsslagen. Børnene syntes, det hele var spændende, og Rasmus selv havde det ikke helt så komfortabelt, da han måtte stå op næsten under hele rejsen. I Toronto fik familien en lille lejlighed på første sal i 180 Gainsborough Road, og her fik de hurtigt indrettet sig med de få møbler og ejendele, de havde med. Rasmus tog forskellige små jobs og fortalte blandt andet, hvordan han malede marmoreffekt på træ. En krævende proces, som folk beundrede, når de så resultatet. Men den kanadiske drøm viste sig ikke at ligne de billeder, Anna havde tegnet så levende i sine breve. Hendes store armbevægelser og masser af arbejde, gode lønninger, rigdom og måske endda Karens helbredelse holdt desværre ikke stik. Humøret dalede i den lille familie, for selvom Rasmus fandt arbejde, tjente han ikke nok, og Karens polio kunne ikke behandles bedre i Canada end hjemme. Sørine havde svært ved at falde til, og Rasmus begyndte at mærke en voksende hjemve efter sin grønne ø i Danmark. Så allerede i februar året efter besluttede de, at de måtte vende hjem, og da Rasmus i 1925 igen satte foden på dansk jord sammen med sin familie efter et krævende år i Canada, var det med en blanding af lettelse og en stille følelse af nederlag. De havde drømt om nye muligheder i det store land mod vest, men havde aldrig rigtig fundet fodfæste der. Men Rasmus var ikke en mand, der dvælede længe ved det, der ikke lykkedes. Han rettede blikket fremad.